Nu skal vi tage tid på jer og til at lave den her historie. Og først så skal I lave den gamle historie. Så det rigtig, rigtig gammeldags museum. Det mest støvede kunstmuseum, I overhovedet kan forestille sig. Hvad var dens begrundelse? Hvad var det, der gav muligheden? Hvad var det, man gerne ville have? Hvem blev det givet til? Hvem var aktiv i det? Hvad var hjælper? Hvad var modstander i den proces? Og så se, hvad er jeres historie nu? Og det vil vel sige, at skatten her, det er museets samling, ikke? Det er jo det, vi sagde før, ikke også? Ja. Det er kunstsamlingen. Ja. Det er det uoplyste publikum. Det er det, der. Men vi sætter det i godsøjne. Og der snakkede vi om, at det var så heller ikke lige meget, hvad det var for nogle aktiviteter, for det ville også skulle være nogen, vi kunne stå indenfor. Vi skulle prøve at undgå civilisering. Men vi synes godt, man kan både lave fordybelse på nogle områder, og have mange aktiviteter, og måske lidt mere overfladisk, hvis man kan sige det på den måde. Nu skal vi lidt ned i det personlige plan. Og nu handler det om, hvad I synes som personer. Der var engang et meget smukt nordjysk kunstmuseum, kendt under navnet Nordjyllands Kunstmuseum. Godt folk kom fra nær og fjern og valgfartede til museet, der særligt var kendt for de faste samlinger og det gode personale. Det helt store trækplads havde været Børnemuseet, maks 1,5 meter. På et tidspunkt var kravene fra kommunen blevet større, hvilket resulterede i en nedskæring af personalet. Det var også ganske foruroligende, da konkurrencen samtidig var blevet større på grund af flere kulturtilbud inden for underholdningsbranchen. Så museets helt store udfordring var flere besøgende og mere brug af den faste samling og mere formidling. Altså jeg har jo været spændt på, hvordan medarbejderne vil tage det, hvordan de så på samarbejdet. Og når jeg så set det i dag, hvor engageret de har været, så er der vel bekræftet med, at det er det rigtige at gøre, og at alle sådan synes, at det er godt, at vi gør det her. Ja. Så det er nok noget af det, som jeg sådan har været fremhævet, og som jeg sådan har både været bekymret for, sådan egentlig har været bekymret for, hvordan at medarbejderne vil tage det her, fordi hvis de havde sådan ikke gået ind i det her og tænkt, hvad skal vi bruge det til, og det er nogle åndssvage modeller, og vi gider slet ikke arbejde med det her. Altså, selvfølgelig vil det aldrig blive sådan, men altså, det kunne jeg havde tænkt alle mulige ting. Men så efter at have set det her i dag, så synes jeg, at jeg er fuld af fortrøstning til, at alle vil bakke det her op. Det de så mest frem til var at komme i gang med at tage den nye teknologi i brug til bedre formidling og er museets faste samling og samarbejde med andre institutioner. En bekymring var, at vi skal blive for civiliseret på grund af kommunens voksende krav. For uden større bevillinger og mere personale kommer museet ikke til at fungere. Med større tilskud og velvilje fra højere magter skulle det nok gå helt godt, helt til deres dages ende. Jeg er spændt på, hvad der kommer til at ske fremover. Altså, meget spændt på det. Det er helt klart. Så vi står sådan her mandag sidst på eftermiddagen, og vi har ikke fortalt det her til nogen endnu, at vi har det her samarbejde, og så er jeg selvfølgelig også spændt på, hvad andre vil sige til det. Altså, vi håber vi bare på, at der er nogle andre, der synes, det her det er en god idé, og måske om et halvt år, så ser vi, det var godt nok den dårligste idé overhovedet, men altså, det var en idé, som skulle prøves af, altså det er helt klart.